Hej, join min Minecraft server mcgloobs.net i PNA-beskrivelsen. I denne video deler jeg kroppen med Mr. Spyplan. Den ene er styrer benene, hvor den anden styrer armene. Er du i tvivl om, hvornår der kommer video på min kanal, så tryk ikke subscribe, så får du notifikationer, når der kommer en ny video. Du skal bare bevæge dig. Men jeg kan ikke se så dig. Du bevæger dig? Nej, men, vi kan ikke se hinanden, fordi vi er én spiller. Okay. Så jeg kan se. Men så jeg udlægger det her træ. Jeg kan ikke smadre noget. Nej, du kan ikke smadre noget, og jeg kan ikke gå. Så jeg ser bare dig, udlægge ting, eller jeg ser bare dig gå, og så skal jeg bare udlægge det her. Samle ting op, eller hvad? Ja, nej. Vi har fælles inventory, har vi ikke? Jo, men du kan ikke scroll. Du kan ikke prøve at scroll. Jeg tror ikke, den vil lade dig scroll. Nej, det vil den ikke. Det er kun mig, der kan gøre. Jeg kan kun bruge items. Okay. Og så skal jeg lave... Okay, ikke? Jeg kan ikke tage træet. Hvor mangler du noget? Men så skal du craft. Prøv du at craft. Jeg kan ikke tage træet. Nå, sådan der. Jeg kan crafte. Du kan craft. Jeg kan ikke craft. Okay, så laver jeg en pickaxe. Så du crafter. Godt nok. Og så er det mig, der bruger pickaxen til mine. Men du skal lige hoppe over på crafting table. Ellers skal jeg ikke. Nå, skal jeg det? Ja. Åh, oh, nej. Og du skal placere, det. Nå, ja. Og så laver jeg en hakke. Okay, du laver en hakke. Jeg ser, der sker ting. Åh, du har en hakke der. Sådan der. Kan jeg gå ud af crafting table? Ja. Okay. Okay, godt nok. Så skal vi have sten. Okay. Ja, tak. Ej, det er dumt. Det er dumt, det her. Ej, det er tosset, det er. Yep. Okay, sådan der. Vi skal have lidt mere sten. Hvor meget sten skal vi have? Skal vi ikke tage sådan 20 stykker, så er vi nok til ovn og tools. Okay, 20 stykker. Ja. Ej, det er dumt, det her. Ej, vi skal skaffe mad. Vi kommer jo ikke til at komme langt. Eller, altså, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Okay, det er mad. Vi skal have mad, helt klart. Ja. Skal vi så have dobbelt mad, eller hvad? Nej, det håber jeg ikke. Jeg håber ikke, vi skal spise for to maver. Nej, og det kunne være lidt mærkeligt. Og jeg kan se ting. Hvis jeg prøver at bevæge mig, ikke? Okay, jeg kan ikke bevæge mig her. Åh, vi fik et svær. Vi har der er en ko derovre. Hvad er en ko derovre? Ja, du må lige vente. Vi skal have en hakke. Åh, hvad hvis jeg miner den her? Ej, spy, jeg var så tæt på at lave en hakke. Sorry, du får den igen. Sådan der. Du kan smadre crafting til nu. Jeg kan smadre crafting til. Sådan der, så er det ud. Så er det ud. Og det er den her. Åh, jeg kan ikke bevæge kameraet. Kan du ikke? Så stille. Det er kun, når du står stille, jeg kan bevæge kameraet. Okay, men så du skal bevæge kameraet også. Ej, hvor sindssygt. Okay, der er en ko lige fremme. Åh, ja, jeg ser den. Så, og så er det over til Enderman. Nej. Ej, det lagger sådan sindssygt meget, når du bevæger dig på mig. Det er sådan, det er sådan 10 FPS. Åh, nej. Okay. Nej. Så skal jeg nok lade være med at bevæge mig. Okay, der. Jeg kan ikke fast. Du skal... sådan der. Ja, godt nok. Okay, så hvis du står stille, så lagger det ikke. Okay. Sådan der, godt nok. Vi smutter. Åh, der er mange køer. Det er virkelig godt. Der går der mange køer. Ja. Sådan der. Og bare dræb den. Åh. Hvad ramte os? Wow. Åh. Hvad? Nå, det er fordi, det er svært, og vi står tæt på. Vi skal have nogle flere køer. Sådan der. Sådan der. Okay. Men vent. Er dit svær durability gået væk? Nej. Ha! Jeg er fuldt durability. Ej. Vent. Vi skal have nogle flere køer. Okay, ja. Vi skal have nogle flere køer. Der er en her. Der. Sådan der. Den er død. Åh. Nej. Er det ikke ved at blive nat nu næsten? Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald, det regner i hvert fald. Ja, vi skal finde en seng, så vi kan komme væk med den her regn her. Vi skal have noget uld. Ja. Der er krig. Ja, skal vi ikke også tage noget træ? Jo, lad os gøre det. Ja, ved du kan lige få lov til at hugge noget træ. Jeg hugger noget træ. Altså, vi kunne løbe ud i en ørken. Der kunne være et eller andet godt i ørken. Jamen, der er måske sådan en village eller et tempel. Ja. Okay, det gør vi. Jeg håber på, at der er et tempel. Det kunne være lidt fedt. Ja, det håber jeg virkelig også. Lad os se her. Og vi skal snart... Har vi nok til en ovn? Ja, det har vi. Har 12, det er godt. Ja. Jeg tænker, hvis det bliver nat, så må vi lige grave os en lille smule ned, få lavet noget mad, og så... det kræver lidt, at vi har en seng. Men deler vi også liv? Vi mangler et halvandet liv. Ja, det gør eller vi. Eller hvad? Vi deler liv. Vi deler liv, ja. Oj! Okay. Vent. Kan vi tro, at vi kan bytte med ham der? Nej, han er så syg. Sådan der. Hvor er han? Hallo? Han er lige herovre. Lige fremme. Sådan der. Jeg kan ikke trykke, når du går. Jeg kan ikke trykke på. Dammit. Ej. Jeg ved ikke. Jo, sådan der. Emeralds. Ja. Alt er for Emeralds. Vi har ikke noget. Han skal dø. Dræber vi den bare. Okay, Spy. Dræb den. Vi dræber den. Sådan. Kom her. Kom tilbage. Ej, den løber væk. Kom så. Yes, vi fik den. Vi fik den. Jeg kan... Så lad vi bare ham være, eller? Ja, jeg vil ham være. Ved du hvad? Ja. Han er usynlig. Han må gerne overleve. Ja, okay. Det er også blevet nat nu. Og der er Enderman. Der er Enderman der. Lad mig kigge. Fest, du skal ikke kigge. Jeg løber den anden vej. Åh, nej. Spy. Der er mange monster. Nej, de kommer til at se det. Vi skal ikke derned. Fest, det er den anden vej. Skal vi... Der får. Åh, nej, der er skeletter.
Der er også skeletter. Der er også skeletter fest. Du skal den anden vej. Åh, kan vi lave... Vi skal have iron. Vi skal have et skjold. Skal vi grave os ned? Ja, det kan vi gøre. Skal vi prøve at grave os ned lige her? Okay, vi graver os ned, Spyblad. Vi graver os ned. Lige ned. Jeg ved ikke helt... Åh! Oh! Okay. Der er kul. Der er kul. Ja, okay. Vi tager det. Og så skal vi have vores ovn ned, efter vi har min kul. Og så laver vi noget mad. Men prøv at åbne din inventory lige nu. Sådan der. Jeg miner imens. Miner du imens? Ha, jeg miner imens. Du har din inventory åben. Det er teamwork, det her. Okay, det er mega godt. Nå, vi skal have craften table ned nu. Åh, oh, okay. Sådan der. Bum, og så går jeg hen til den. Sådan der. Så laver jeg okay, en er du derinde ovn. Nu? Ja. Godt, så miner jeg tænker med. Nej, du skal lige placere ovnen. Nå, no, sorry. Sådan der. Yes, perfekt. Godt. Okay. Er du inde i den? Sådan der. Perfekt. Okay, godt nok. Så miner jeg bare med. Ja. Perfekt. Jeg miner blocks imens. Du skal ikke tænke på mig. Åh, jeg er i gang med min ovn. Øj. Åh, der er jern, der er jern. Ja, ja, ja. Det er ikke tosset, det er ikke tosset. Okay. Og det er vores begges opgave at holde øje med, om der er creepers. Ja, ja, ja. Det er det. Mangler. Og vi har masser af mad, jo. Vi kunne... Jeg har en idé. Hvad? Vi har 10 læder. Lav lige et eller andet. Lav en chest eller sådan noget. Ja. God idé. Skal lige se. Skal lige stå rigtigt sådan der. Okay. Vi kunne lave en chestplate. Ja, det er nok det, der giver bedst. Ved du, det gør vi. Og whoopski. Sådan hey. Der. Hey. Vi er usynlige, ven. Hvis... Prøv at gå i F5. Vi er usynlige. Åh, oh, ja. Men prøv lige. Nå, men hvis du går i F5, er det så mit eller dit skin, du kan se? Ikke noget. Vi er usynlige. Nå, nå, men jeg kan nemlig se mit eget skin. Nå, okay. Ej, fair nok. Cool. Sådan der. Nå, vi, lad os se, det er smeltet, og jern også smeltet. Sådan der. Et svær. Nej, et skjold, mener. Ja, vi laver et skjold. Jeg skal lige se, det er sådan her. Oh, jeg skal lige have lavet nogle planker. Og jeg skal også rydde op i inventoryen. Fest, du roder. Vi skal være to, vi deler det her. Ja, jeg skal lige gøre det ordentligt. Jeg tager nogle blocks dernede, så har vi... Ja, det er god idé. Okay, vi har et skjold. Det er rigtig godt. Vi har bare... Og vi har også lidt armor. Det er også rigtig godt. Ja. Hvad med et iron svær? Mm. Har vi nok til det? Ja, det har vi. To. Okay, sådan. Er du klar og nu, Spike? Og vi mister durability på vores svær. Nej, kan du, kan du tage skjold i vores anden eller vores der anden? Sådan der. Kan du blokke med det nu? Jeg blokker. Ej, perfekt. Okay, prøv at gå ned. Nå ja, det er mig. Hop. vent. Okay, vent. Det her bliver svært. Nå, du skal hoppe. Hop. Okay, du hopper. Jeg blokker. Sådan der. Placer. Hop. Jeg placerer. Ej, og vi er oppe. Åh, nej. Åh, jeg blokerer. Så, vi dræbte det. Sådan, jeg sidder selv og kigger, jeg kan glemme her. Kan du løbe hurtigt? Ja, eller det kan jeg langsomt? Åh, der er en creeper. Jeg kan blokere samtidig med, at du løber hurtigt. Normalt løber man langsomt. What? Vi kan have uendelig blokering. Ej, hvor sindssygt. Og det mister sikkert ikke like durability. Nej, det gør vi nok ikke. Ej, okay. Hvor smart. Men vi skal lige prøve at teste, om det virker. Prøv at finde et skelet. Eller prøv at finde en zombie eller noget. Ja, zombie der. Jeg står ved zombie nu. Åh, nej. Jeg synes rimelig meget, den ramte mig, den zombie. Nej. Jeg blokerer. Hvad hvis jeg selv blokerer? Jeg tror det er mig, der skal blokere egentlig. For det... Okay, det er mærkeligt. Okay, det ved jeg ikke. Creeper! Så jeg skal rent creeper. Faktisk også blokere. Okay, vi skal begge til blokere. Eller måske skal du bare blokere. Ja, jeg tror bare, det er mig, der skal blokere. Okay, det er en lille smule sjovt lavet, det her. Det er lidt mærkeligt, men jeg har sværet. Der er nogle får herovre, vi kan gå efter. Og, ja, lad os gøre det. Ja, skal vi lige lakke zombien der? Sådan. Oh, kom her! Oh, sådan der! Perfekt! Super godt. Okay, der er to flere. Hui, kom så. Au. Ja. Jeg har sådan der. Perfekt. Oj. Yes. Og et slag til. Yes, den ene død. Og den sidste. Kom sådan. Så. Perfekt. Sådan der. Det er nemlig sådan, at man har jo splash damage med et svær. Oh, så det rammer egentlig også os selv. Det er lidt dumt. Åh, ja, det er lidt uheldigt. Men jeg tror, at vi bevæger os, hvis man står stille ikke? Og, ja. Og ikke bevæger sig. Jeg kan ikke slå. No. Jeg slår alt, jeg kan. Sådan der. Oh, det er fordi, jeg rammer dig måske. Måske det er fordi, jeg prøver at blokere. Okay. Skal vi lige have en lille bid mad? Ja. Sådan der. Men så jeg skal gå over på bøffen, ja, og du skal spise den. Ej, det er der. Okay, det er der. Åh, det lyner også. Ja. Yes, der. Fik et stykke guld. Det var et stykke guld. Løb, fast, løb. Der er mange monster. Og der er får til vente. Ej, der er simpelthen... Jamen, der er creepers og alt muligt. Vi hopper lige rundt her. Og der er monster tæt på. Nej! Lige bært! Det er lige bært. Okay. Det er måske derfor. Så er den spej. Og så er det sove. Okay, yes. Jeg ligger mig og vi højere. Sover nu. Vi ligger og i en dobbeltseng. Oh, det virkede. Yes. Det virkede, det er morgen nu, og der er en zombie lige sådan her. Vi skal have sengene med, Fed. Jamen, kan vi lige hurtigt få en bøf eller et eller andet? Vi løber lige væk fra zombien. Sådan der. Oh, nej. Jeg har dræbt en kylling. Nå, bøf, jeg har bøf. En zombie pigment. Hvad? What? Oh, der er et lyn, der er et lyn, der ramt. Nå, ja, der er et lyn. Men spis lige en bøf. Ja, det er rigtigt. Det er mig, der skal spise. Det glemte jeg lige. Sådan der. Okay.
Ja, de dør nu. Åh, ja, sådan der. Okay, vi skal over og have vores senge. Det skal vi. Vi skal se, kan vi lige se en grotte eller et eller andet, eller en nedgang? Åh, der er måske noget her. Oh, en village! Hvad? Hvilken vej? Til venstre. Herover? Ja, der. Okay. Jeg kan slet ikke se så langt. Jeg er kun 14. Kan du ikke se så langt? Min render distance er 14. Din er måske en lille smule længere. Min er på 12. Hvad? Okay. Men skal jeg blokke over? Nå, nej, okay. Vi skal godt, vi ikke faldt der. Okay. Spyplant! Prøv at se, hvad vi har fundet. Det er mega godt, det her. Ej, hvad sker der andet? Hallo? Ej, vil du ikke have en orange seng i stedet for? Det er jeg vil super meget farver. Gerne have en orange seng. Ej, vi skal finde en grøn seng også. En ja. Orange og en grøn der er hej, der er hej. Oj, ja. Og lad os se, der er en orange. Ah, den er ikke så pæn. Oj. What? Der er en kiste. 2-3 stykker brød. Nice. Og hej mere. Her. De ser lidt søde. Hallo, Isa. Åh, skal vi dræbe den der, Iron Golem? Det synes jeg ikke, vi skal. Mener du det? Ja, okay. Vi skal bare lige bruge 3 blocks. Ja, men kan vi ikke lige spise noget mad inden, og så blokker vi os op? Lige for at være sikker. Ja, det er rigtigt nok. Okay. Ja, skal du åbne inventory? Ja, ja. Du skal putte blocks ned. Er du klar? Hvis jeg lige hopper. Okay, det kan vi godt. Sådan der. Okay, har vi en? Der er en. Og okay, så... 1, 2, 3. Løb! Hop, og jeg hopper. En til. Hop. Sådan der. Perfekt. Hop. Og sværd. Okay, kom så, Spy. Så skal der bare hugges. Hop. Hop. Bare hop hele tiden. Og ja, vi skader mega meget. Så, det er teamwork. Det er teamwork, det her. Come on. Kom så. Og sidste. Ej, come on. Sådan der. Yes. Vi fik mad. 2 stykker jern. 3 stykker. Ej, det var det hele værd fest. Altså, du kan ikke sige noget der. Det var super godt. Ej, vi skal have noget hej, så får vi mad. Noget hej. Ja, det er rigtigt. Skal jeg ikke lave en hoe til dig? Du er blevet min arm. Jeg er simpelthen blevet din arm. Det var altså også lidt hårdt at være ben, så jeg trænger til at slappe lidt af. Du skal lige have en pause. Jeg har også ondt i min arm. Folk svinger så meget, altså. Ja, det kunne jeg forestille mig, at man skulle nok den der Iron Golem der, at de lige blev lidt på overarbejde. Nå. Men, okay. Vi skal have fundet en cave, så vi kan mine. Jamen lige præcis. Og få noget gear. Jamen, det er så rigtigt. Der er en her. Ja, tak. Der er en creeper. Creeper. Okay. Creeper. Okay. Frem med sværdet, klar? Ja, jeg slår, og så... Oj. Nå, den sprang. Ej. Okay. Ej, det er svært at være arme. Nå. Okay. Ja. Jamen, spejlet. Nå, men der er iron her. Jamen, Sådan der, okay. Så hvis vi lige har nogle blocks her, ikke? Vi har 11 blocks. Så hvis vi... Okay. Ej, løb. Okay. Der er mange creepers. Okay, der er dobbelt. Fest, er du klar? Ja, skal jeg bruge sværdet? Hvad skal jeg gøre? Brug sværdet. Okay. Og slå. Blokere. Yes! Teamwork. Sådan. Okay. Dræber skelettet. Okay. Jeg skal lige tættere på. Der er en creeper mere. Der er 3, der creeper! Spike, kom væk! Ej, der er mega mange creepers. Ej. Spike Emerald! Nej, det er diamonds! Der er diamonds! Yes! Og du sagde sådan, der er emeralds. Nej, der er diamonds. Det ligner lidt emeralds herovre. Nej, hvor fedt! Vi blokker... skal ikke bare blokke lavaen af? Jo, blok hele lavaen af. Det skal væk. Okay. Det der møg der. Du skal lige smule tættere på. Sådan er lige præcis. Perfekt. Okay. Det er jo sindssygt det her, altså. Ja, og der er jo den der duplikation. Den der, den der glitch der. Fest, hvad er det du tænker på lige nu? Det ved jeg ikke, altså vi kunne teste om den virkede på diamonds. Bare en lille smule. Okay. Er vi klar til at mine? Ja, jeg er klar til at mine. Og... BUM! Var der kun en? Men det er også fint nok, det er jo lige mig. Der var faktisk kun en. Men vi skal kun bruge en. Jeg ved ikke hvad jeg gjorde, jeg skal være helt ærlig, jeg aner ikke hvad jeg gjorde. Tror du ikke bare du trykker på dem eller et eller andet? Nej, du minede bare opad, og mens du minede opad, så... fest, det er noget dårligt noget. Hvad nu? Vi skal bruge 2, fordi det var da man havde 2, det skete, tror jeg. Nej, det mener du ikke vel. Vent. Det må være nogle flere. Okay, sådan der. Oi. Vent. Spyplant! Ej! Og der er flere derovre! What? Spy, der er mega mange diamanter! What? Ja, det er en god idé. Det er faktisk en god idé. Det er ikke for at få tingene legit, det er faktisk en god idé. Ja. Sådan der. Chestplate. Er det en diamond pickaxe, vi også laver? Ja, gør det. Vi skal have en diamond pickaxe. Sådan. Så nu har vi... Prøv at se, hvor mandlig vi ser ud. Prøv lige at se det der. Oh yeah. Jeg kan lige have 5 med diamond på. Og vi har en diamond pickaxe. Der er 2! Ej, hvor er det sindssygt! What? Der er mega mange diamanter!
Nej, hvor sindssygt. Nej, hvor vildt. Ej, oh, ej, det er jo, mange. Det er jo lidt for sindssygt, det der. Spy. Det er jo for vildt, det her. Det her, det er det vildeste, altså. Vi er simpelthen så gode, altså. Vi har fundet så mange diamonds. Altså, vi har diamond svær, diamond pickaxe og næsten fuld diamond gear. Jamen altså, skal vi sige 100 likes, så vi laver en episode 2 med fuld netherite armor, eller hvad? Hvor det mål. Ej, det er sindssygt, men det kunne være virkelig fedt, hvis vi i hvert fald gad at smide et like, fordi så lader mig feste flere af alle de her challenge-videoer. Ja. Fordi det er også som om, at I godt kan lide at se dem i hvert fald. Ja, det vil betyde rigtig meget. Ja, og så er der altså ikke andet at sige, end at vi ses til næste video. Hej hej! Hej.